Hvad er et godt billede? Det afhænger selvfølgelig, hvem der ser på det, og hvad man er interesseret for. For mig der er et godt billede, det er et, som fortæller mere, end der er vist på selve billedet. Noget, som sætter vores fantasi i gang. Ligesom når man ser en film, hvor man ikke får en happy end, man ved ikke, går de fra hinanden, eller finder de sammen igen. Og når man ser et billede, man siger, er det det rigtige, er det det forkerte? Man får ikke hele løsningen. Man sætter fantasien i gang og arbejder videre med billedet og digter på. Hvorfor har han taget det der, og hvorfor har han ikke taget det på en anden måde der? Altså man bliver ikke færdig med billedet. Der i 50'erne, da jeg begyndte rigtig, og der var jeg meget inspireret af Family of Man, bogen, den udstilling, der kom ind på Charlottenborg. Og jeg købte kataloget, og jeg kan huske, at jeg skrev, det skulle være på engelsk, det lød ligesom mere fra, der skrev jeg kan se her, der står, If I someday can make pictures like this, put my own feelings in them, give something of myself, then I perhaps will be more happy and know my own way. Viggo Riva, 1956. Jeg har altid været fascineret af togen, fordi med togen der får man nogle meget bløde overgange, og baggrunden forsvinder i dis, så den ikke bliver så påtrængende. Og den her mystiske stemning, den har jeg altid været meget fascineret af, og er det stadigvæk. Og der savnede jeg så inde ved Højbro Plads, her til venstre, der er Absalons statue, og her er lyssignal, som slet ikke står der mere i dag. Og så kunne jeg jo se, at der er en lyskaster, som lyser på Absalons statue, som er heroppe. Og så fik jeg min veninde til at stå op på fundamentet af Absalons statue, så hun stod som en slags figur der, men hun stod sådan, så hun står som silhuet i lyskasteren. Og så kan man sige, så er det bare at skyde løs, men der var også det, hun stod deroppe som silhuet. Hun fyldte ikke så meget. Og så sagde jeg, så fik hun min kasket på, så fylder hun lidt mere i billedet. Det er en lille detalje, men det er altså mange gange det, der gør det. Samtidig så havde vi jo også lyssignal her, som skiftede på både stå stille og gå. Og der er mere action der, hvor lyssignalet viser gå. Så jeg ventede til, at det viste gå, før jeg tog billedet. Og det var sådan, at jeg skulle holde billedet et kvart sekund i hånden. Mere lys var der ikke. Det er så et virkelig iscenesat billede, kan man sige, men med de betingelser, som så var der. Mennesker har altid interesseret mig, også uden at jeg fotograferer med, og tale med mennesker og fortælle om deres liv og hvordan de har det. Også i relation til mit eget liv, ikke? Så man kan sammenligne med, nogle har været heldige, og nogle har været meget dårligere stille, end jeg er, og været meget mere uheldig, end jeg har været. Jeg har selvfølgelig taget mine tørn også med at være skilsmisser og ked af det, ulykkelig og ensom og sådan noget, og det er de andre også. Det er den slags ting, jeg godt kan lide, de menneskelige relationer, jeg prøver at afdække ved at fotografere dem. Det var en gade, en række bygninger, som skulle rives ned og kondemneres. Men inden da, så blev de besat af nogle, dengang kaldte de besættere eller aktivister, som de besatte de der huse, fordi de havde ikke nogen sted at bo. Og der var både studerende og studenter og arbejdere og også nogle mere subsistensløse. Der var mange forskellige, de boede ind der. Og det har været i 1973-74. Så jeg boede derude nogle gange, fordi de havde nogle fester, og for at blive som accepteret, så måtte jeg jo nogle gange være med til festerne, og de drak jo pot og alt muligt. Og nogle gange så var jeg så skidefuld. Jeg tror, normalt ryger jeg ikke, eller drikker jeg ikke, men det var nødt til for at blive accepteret. Og nogle gange så lå de og slog, så en havde fået skåret tommelfinger halvt der, og jeg lå under en sofa og tænkte, Viggo, hvad fanden er du i gang i? Det er jo ikke en skid med fotografi at gøre det her. Men det var en del af det, det var jeg nødt til. Men så skete det den 1. maj, der havde besætterne, de havde spærret gaden af, og så kom politiet og sagde, at de skulle nok bestemme, hvornår du skulle bæres af eller ikke.
Den der 1. maj, der lå vi jo sådan mig og mange andre fotografer, dagspressen, de lå nede i kælderhalsene, fordi der skete jo ting, de smed jo ting ud i hovedet på betjentene, og så var der pludselig en stilstand, og jeg lå så og vendte, hvad sker der nu? Så pludselig, så kommer Agnete, som jeg jo godt kendte, hun kom ud på gadedøren med en gryde under armen, den hun har på hovedet. Og da jeg lå der, så tænkte jeg, der er billedet, Viggo. Og så røg jeg op og råbte, Agnete, tag gryden på hovedet. Og Agnete, hun havde sådan en lille halvskid på. Hendes far var vist nok overlæge. Hun tog så gryden på hovedet, og jeg får op og fik taget 3 billeder. Så var alle de andre fotografer over os, og så råbte jeg, Agnete, tag gryden af. Og det gjorde Agnete. Så sagde jeg, om ikke hun kunne tage gryden på igen. Nej, sagde hun, det er Viggo som mit billede. I må sgu selv finde på noget andet. Jeg har altid haft et job ved siden af, man kan sige, en rugbrødsmotor, som gav mig det daglige brød. Og så kunne jeg lave mine billeder, når jeg havde lyst, og det var noget, jeg brændte for. Folks hoved havde en opfattelse af, at jeg altid sad i min taxa med og styrede med den ene hånd, og sad med kamera ud af vinduet med den anden hånd, og fordi jeg fangede en bil, der var stødt sammen. Så det er jo helt forkert. Jeg havde næsten aldrig mit kamera med, når jeg kørte taxa. Taxa, det var en side til en, fordi der skal man koncentrere om at få sine kunder, køre den rigtige vej, og holde deres skideballer ud, og gardere sig mod overfald og sådan noget. Men jeg så jo mange ting, og sige, det skal du fotografere. Jeg var ikke god til at sælge mig selv eller mine billeder. Jeg har aldrig været den, der går op på en redaktion og sagde, goddag, jeg har nogle billeder, I skal se, de er fandme gode. Det dur jeg ikke til. Jeg har aldrig gjort det. Og det er måske meget godt, for jeg tror ikke selv, at jeg er god til bundne opgaver. Jeg bliver stiv og kantet og tænker, hvad er det, de vil have? I stedet for at sige, at de vil have det, jeg laver. Det er min gamle ven, Gregorio. En kort historie. Første gang jeg var på Cuba, der gik jeg ned ved katedralpladsen, og der så jeg den her gamle mand, der gik med en kæmpe cigar. Og da jeg så ham, tænkte jeg, Viggo, der er dagens billede. Og så gik jeg hen og spurgte på, for hvor, senor, un foto. Sí, no problema, senor. Con permiso. Jeg har man tilladelse. Så fik jeg taget et billede. Jeg fik vendt ham, så lyset faldt rigtigt. Og der vidste jeg, at derhjemme kan jeg klare lidt op. For i baggrunden, der var altså en hel masse caféborde. Og så tog jeg billedet, og så ville jeg give ham nogle penge, men det ville han ikke have. Det viste sig så, han hedder Gregorio. Det var Hemingways gamle ven og skipper, som stod model til Den gamle mand og havet. Og på det tidspunkt, jeg fotograferer, der er han 102 år gammel. I'm alone with the beating of my heart. Det er en, der hedder Louis Chi, som har lavet det. Men altså, det billede alene, der er næsten ingenting på. Der er næsten ingenting, bare en kvinde, hvor man hele... Og man kan sige, at billedet, det er jo her, men det er jo helt det der store ensomhedsfølelse. Alt det store der. Det gjorde et udslettet indtryk på mig. Og det har bogen i øvrigt gjort. Og nogle gange, når jeg synes, at jeg ikke rigtig kan lave nogle billeder, så kigger jeg på den og får inspiration. Trods det er så mange år siden, den er lavet. Og der er mange moderne ting og digitale i dag. Så det slår det hele.